Bare lige nu til den her video. I den her video kommer jeg til at spille noget kreativ feel, som I nok. Altså det har jeg skrevet på teksten i hvert fald. Hvis I har læst den, så hvis I gør det i forvejen. Men ja, det kommer til at være noget gun game. Og ja, det er bare det, at I kan, som I kan se deres video. Så det kan jeg, tror det er jo, at jeg vinder. Før var der. Jeg misser. Look, come on now. Wow, det er mig, der lader ham dræbe mig, min sniper. Let's go. Gotcha.
den ramte ham. Den ramte ham da. Nej. What? Den ramte ham sgu da. Jeg føler så sygt meget, at den ramte, og jeg lavede mig sjov. Så misser jeg det der igen. Så misser jeg det der igen. Jeg misser bare en min skud. Så. Jeg kommer lige ved til at udgå ham der senere. Der er jo ikke til at headshot der. Nej, hvor er han heldig. Der var vist en der noget. Fuld gang om her. Jeg var sigt efter en direkte. Ja, okay, godt. Nej, jeg gider ikke det her mere. Jeg bliver kældstille for sindssygt. Jeg gider ikke mere. Nej, jeg gider ikke. Nu skal jeg løbe til mig. Det er godt at se dig. Jeg har snakket.
Men der er mange i det her hjemme. No! Nej, nej, det kører ikke. Nej, jeg reporter ham bare. Direkt. Der er ikke noget. Jeg skal nok lave en reporter. Jeg synes bare, det er så unfair, at folk må bruge en body. Det må jeg ikke. Åh, jeg tror, det var det her ude. Så er det godt, at jeg var lige mod en, der havde snakket der. Det gjorde han ikke. Nej, det gjorde han ikke. Det der. Jeg ved godt, at han ikke. Det er bare... Der er bare noget, han gjorde det. Der er bare noget, han gjorde det, altså. Nu har han sniper. Er du seriøst, Line? Jeg håber, det er en shot. Og... Nej, hvorfor gør jeg det der med pickaxen, hvis jeg lige vil ikke få noget ud af det? Og så rammer han lige en headshot efter. Ej. Tak for det gratis kill. Det sætter meget stor pris på. Han var sådan også lidt af det. Nå, så starter jeg herude på, hvor du bare fuldstændig. Altså, det føles ikke så godt at tabe til en, der er 1 HP. Det gør det altså ikke.
Aim butter. Sidste. Nu er det bare mig, der får kældet, ikke? Ja, det ville ikke ske, hvis vi ikke havde en bot med i det her game, så ville det ikke ske det her. Så ville jeg have vundet, hvis ikke. Hvis vi ikke havde en bot med i game, så ville jeg sgu have vundet. Det der bedste skin hele spillet, faktisk, jeg er ikke engang sjovt. Det er langt over det bedste skin hele spillet, de har puttet i. Det er det faktisk, jeg er ikke engang sjovt. Det er det bedste skin hele spillet. Det er ikke det selvfølgelig, men det er faktisk det bedste skin hele spillet, siger jeg. Og jeg laver ikke engang sjovt. Det er nok det eneste bedste skin i spillet, men selvfølgelig gælder Alice Rottis. Det er det bedste skin. Fordi det er det sociale sjov, men jeg gør det bare for jer. Okay. Okay, jeg tror lige, der var... Nå, men kæft, det er nye. Jeg tror lige, der var en tid af mig med i spillet. Kæft, din skide lorte idiot. Han kommer til at vinde. Nej!
Jamen sådan, selvfølgelig er det fiskede. Selvfølgelig. Ærligt. Hallo. Ja, hallo. Who are you? I'm friend, there's someone. Yeah, I know. Did you just kill me? Why you blame ourselves, huh? Yeah. Because I'm a fan of you. I'm such a big fan. You shit! Why you kill me? Leave the game, bro! Why you kill me? Why you mad? Shit! I'm not mad. Hey, I'm sorry, bro. I play like a kid that. You die. Bomb. Wait, you're the guy that played better than me. No way. Yo. No way you just killed me. What a f- No way you killed me. I'm so mad about that. I'm gonna look like shit. Yo! You all look like bullshit. No way! He killed me! No way he killed me! I'm telling you, I freaking need to eat him once, not even joking, once, and I do not eat him once. And don't worry, I didn't say the bad word, I said
freaking, not the backwards, you know, like, I didn't say the back. Easy boys and girls. I literally just came in and stole their kills. There's one good, two just gonna go with him because he's so toxic. I mean, yeah. That's what you get to put this toxic. This is toxic too. This time I'm gonna win, I'm just saying. Wait, what? You're kidding me right now. Bro, I'm killing it. Okay, crash kill, crash kill. Come on. Come on. Oh. Break my mark, my mic. You know what? Just a minute. Did I just kill him? Yeah, I literally just pickaxed. I
Jeg havde sådan vand i munden, og så spildte jeg det bare over hele min mic. Jeg håber stadig, at min mic dur. Jeg sad lige og drak noget vand, og så spildte jeg det bare ud over det hele, siger jeg. No, that guy's gonna kill me. Ej, nu er min mic jo helt våd. Jeg synes, vand i munden. Jeg ville ønske, jeg var så heldig, ligesom han. What the? Okay, jeg er meget heldig. Jeg har 3 HP. Hvis jeg så rigtigt. Altså, hvis jeg var ham, så ville jeg rage sygt meget på af. Jeg havde forventet, at han havde fået begge. Altså, jeg havde forventet, at han havde fået både mig og ham. Jeg ramte sammen, men det skadede det. Alligevel. Og headshot, nej, what? Jeg ville ikke ramme ham headshot. Det var rent faktisk meningen, at jeg ville ramme ham bodyshot, så jeg lige kunne pikke, ikke sådan. Jeg lover engang. Okay.
Vi er ikke gang til en glitch. Nå, nu er det vist tid til at leave. Og jeg kommer tilbage. Ja, de er færdige. Fordi de er færdige. Snack. Chicken. No. There is bones inside. You know what bones is? Yeah, every time I eat them, I found a bone. Shot. I'm not even joking. It literally hit him headshot. No way, actually. It literally hit him headshot.
see? That's why I'm never gonna go for this one again. Oh yeah, keep me. You better be. Bro, I'm just gonna go ahead and shit. Oh, flex, man. Det skulle jeg sygt meget flex. Men det var ham, jeg ramte til shit. Han ville ikke have været der, hvis ikke. Jeg ville have været flex. Ej! Nå, det er jeg så ikke glad for. Ikke noget lige. De er bare alt for gode til mig, det må jeg ønske, men de er altså bare alt for gode til mig. Så når kan jeg ikke engang klare, altså. Hvor er jeg for gode til mig. Når man spiller med nogle af mine venner sammen. Nu er tur til lige at mens komme på tredje plads. Det skal jeg ikke lige sige til mig, at jeg kan bare få Arken. Ja, fyrt. Højst betyder jeg mindst. Jeg kan ikke. Sige tak til buschaufføren med, det kan jeg være for dem. Ah, men vi kommer til mindst 50 procedurelle, jeg tror, at det er meget nemt at
være på den 50 plads, mand. Altså. Det er meget nemme det der 50 nu, men altså at være tilbage, selvom der er 50 andre tilbage, det er meget nemt. Men man ved jeg aldrig. Jamen, nej, hvor nederen. Der kommer en ny update, hvor man ikke kan tage til Nimbus. Nej, det er egentlig meget nemt. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Jeg tror, jeg ender streamen nu. Ja, det er nok på tide også. Jeg har også været i gang med den i slet ikke så lang tid, som jeg burde gøre. Være i gang med den i. Okay, i hvert fald. Næste gang. Så hvis ikke jeg gør det. Altså, den her gang. Der kommer nok nogle vegan på banen. Lad os sige 50 højt. Og mens vi ikke så er. Okay. Så hvis ikke jeg gør det, så efter den her video, den første der når at skrive sit navn ned i kommentarsfeltet for V-Box. Jeg siger det bare. Så sikker er jeg. Ja, virkelig sikker. Ja, der kommer nogle V-Bucks på banen. Det er ud som altid. Thank you.
Nå, allerede nu. Svære guys, der kommer ikke nogen vipper på banen. Nå, undskyld. XP. Han nok. Det er da fedt nok. Jeg kan lidt gange i XP nogle gange. Ja, altså, jeg er sygt. Jeg ved ikke, hvad man finder aldrig shotgun herhenne. Hvis jeg ikke kan finde mig ud. Hvad vil jeg da som en også shotgun i shield? Fordi shotgun det bliver ingen ikke våben. Eller det kan man få hvilken shotgun. Tag, nej, pump, så vil jeg da hende en shield, men tag, jeg vil have alt andet, vil jeg nok helst tage shield. Undtager lige pump. Det bliver nok sygt dumt. Ja, det er rigtig nok. Hold op. Jeg har det nu siden haft de her sløb. Lad os se min inventory før, det føles. Jeg føler det. My dad. What did he say? No, he didn't. I'm reaching up this no, but I'm streaming. Everybody can hear right now. I'm live. Everybody on YouTube can hear you right now. I'm streaming. I'm live. Tak fordi I så med på den her video, og håber, at I
Nød den, og vi ses til næste gang. Hej hej.